kraftedeme ikke få det lort i, mand. Skal jeg bare holde her? Det kan ikke! Det kan ikke komme i. Jeg tror ikke på det. Basil, lad nu være med det lort. Hold nu her! Hvor skal jeg holde? Hvor skal jeg holde? Hvor skal jeg holde? Bare her. Skal jeg holde med saksen? Hvor fanden skulle du ellers holde? Det spørger. Nej, få den med saksen, din bøsse. Satan! Jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke. Har du ikke fået 3 i? Har du ikke fået 3 i? Jeg kan ikke. Men kan du ikke bare tage... Jeg kan ikke! Rolig. Prøv at tage den her først. Er den dernede ikke lige meget? Der kan du bare tage de der ud nu. Nej, lad lige være. Jo, men det kan du. Lad lige være. Jamen, jeg siger bare, det kan du. Den her sidder jo fucking forkert. Jeg har lavet hul et forkert sted. Prøv at se. Se der. Hullet, de sidder midt imellem de to der. Hvad fanden har du lavet? Du Det er prikket. sgu da ikke mig. Det var sgu da dig, der prikkede din bøs. Nu kraftedeme. Du kan ikke prikke ordentligt. Helvede! Mike, det er forkert side. Er det ikke? Skal du ikke bare vende den om? Sådan der. Giver du op? Nej, hvad sker der? Har du smadret den nu? Jeg gider ikke mere.